Go. Fordi når man skal trykke her, eller sådan et eller andet. Okay. Ja, nu kan vi se den. Ja. Okay, godt. Godt. Jeg starter på den. Vi har valgt... Vent lidt. Okay. Den er på 15. Vi har valgt billedet Udvandrerne på Larsens Plads af Edvard Pedersen fra 1890. Af den årsag, at vi har den tidsalder, og derfor vil vi gerne relatere det til resten af det, vi snakkede om. Billedet er malet af oliemaling, hvilket er meget almindeligt fra det der årstal. Hvis man kan se på farverne herover, så som almindelig dansker, vil man normalt aflæse både billeder og bøger fra venstre side til højre. Hvilket vi også gør her. Man kan se, at skibet skal sejle mod højre. Derfor, i og med, at farverne er mere lyse herovre, kan man perspektivere det lidt til at sige, at de rejser væk fra de mørke tider og hen mod de lyse. Billedets farver generelt er forholdsvis dystre. Der er meget sorte og grønne, mørke farver rundt omkring, både på gader og så videre. Men dog så er der de her orange appelsiner, som virkelig shiner igennem. Og hvilket også, appelsiner er faktisk en international ting, det kommer jo ikke fra Danmark af, hvor det også er et symbol på det internationale handel fra dengang.